Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi en challenge, som muligvis får mig til at rage quit rigtig meget. Eller ikke rigtig meget. Jo, jeg bliver mukken. Det gør jeg rigtig meget. Og I kan også se, hvorfor. Hvis I ikke er klar over, eller I er selvfølgelig klar over, det kan I se, hvorfor jeg bliver rigtig, rigtig, rigtig tiltet og nærmest rage quitter. Som jeg rage quitter egentlig ikke. Jeg tilt quitter igen, som jeg har det med at gøre. Jeg er sådan, jeg ikke tydeligt begynder at råbe. Men vi vil lave en challenge i dag, der hedder Bunker Loot Only Ting. Secret bunker loot only, måske. Der kom sådan to hemmelige bunker. Eller hemmelige og hemmelige er de heller ikke. Men de gemmer sig sådan lidt ned i jorden. To steder på mappet, som jeg også viser i videoen. Og jeg så kommer få loot dernede fra. I hvert fald våben. Til at starte med, der må jeg heller ikke bruge den der Venom-ting. Og så... men så tænkte jeg, så sagde jeg til... Jeg godt måtte. Jeg må bare ikke bruge våbnet. Jeg må godt bruge den til at glide og sådan noget, så folk ikke bruger den. Fordi jeg blev fucket af den. Så mange gange. Og der er ikke noget counter til den. Og den, der skal gøres et eller andet. For jeg kan virkelig godt lide den, men det er strøm til noget, der ikke er et counter mod. Du kun er to af, så man bare, altså, man bare fucked, hvis... Du kan ikke boxe dig ud af den, du kan ikke, uanset hvor mange væg du sætter, du kan ikke gøre noget. Der skal være et eller andet, synes jeg. Det må spørge min mening, jeg tror også, der er nogen af jer, der er enige. Men ja, så det, jeg ændrede lidt på reglerne sådan løbende, men det gik ikke meget bedre, jeg blev fucked af den der, altså så meget. Og ja, hvilket også er grunden til at tilte det. Som I kan se i videoen, ja... F i chatten, I guess. Lad os komme i gang. Men de to baser, de er altså her. Der, og... Den anden er... Ja, den er her et eller andet sted. Her... Nej, her tror jeg. Ja, måske. Noget i den stil. Men jeg tænker, jeg gør bare det, at jeg tager bare den der først. For jeg tænker ikke, der er andre, der lander der. Håber jeg ikke. Kan ikke forestille mig. Giv mig noget godt. Giv mig noget godt. En af jer. Perfekt. Jeg kan have en kiste. En grå shot. Altså, det er jo en shotgun. Det er jo faktisk ikke så dumt. Jeg kan vel alt... Det må jeg godt, hvis jeg lige finder upgrade station, så må jeg godt lige upgrade den til en grøn, for eksempel, eller... Jeg kommer ikke til at upgrade den hele vejen til guld, det kommer ikke til, men... Jeg må godt lige upgrade den. Jeg må også godt sidegrade den, hvis jeg finder, de der møtrikker. Nej! Wait, hvor er det bull? Wait, der er også en her. Fucking hell. Ja, det var ikke meget damage, det her. Det går lidt mere. Kom, et skud. Prøv at. Sådan. Det kunne jeg. Nu vil jeg tænke over det. Er Shockwave Launcheren overhovedet mere? Fordi jeg spillede lidt med Bimser og Shumi i går. Og det var sådan... Altså, vi spillede ikke så meget. Men vi havde alligevel nogle gamer med vand og et par stykker. Nogle games. Jeg har ikke set den eneste gang. Jeg så lidt en Rift to go. Det går ikke, om de har fjernet den igen. Men der er faktisk en her. Og det er en AI, som lige ramte rigtig godt skud for mig. Tror jeg muligvis det var. Nu skyder den ikke, jeg holder. Nå, den er den oppe i. Okay, den er faktisk træt at spille mod den der. Så skal vi jo så lige vurdere. Hele bygningen er jo ikke kælderen. Ej, det er træls. Jeg ser lige ved den. Det synes jeg, det er rigtig træls gjort, det der. Meget i sådan. Fordi det her, det er vel... Nej, det er egentlig heller ikke. Hvor er base? Wait, er den ikke her? Den er her nu. Der var en god pump. Det her, det tæller... Altså, jeg ved godt, basen er egentlig hernede, men det her, det tæller også. Jeg får glip af den lille pump. Det er rigtig træls. Og i stedet for har jeg en god pump, og... ja... Yeah. Den der vil jeg faktisk heller have. Wait. Okay. Der var ikke noget spændende. Det er godt loadout. Det kan vi være rigtig glade for. Jeg er slet ikke irriteret over, at der ligger en lille pump længere op, jeg ikke må tage. Ej, jeg får kisten ikke at spawne nede. Og lige være sådan en speciel tester, synes jeg, i de her. Han har bare så spækket mig ikke længere. Han har bare set mig kørt over en blå pump og en blå AR og på vej ud af zonen og... Ja. Jeg ved, hvad han tænker egentlig.
Nej, der har været... Nej, det er løgn. Der har fucking været folk. Jeg har fucking... Det er ikke bedre end det her. Den gang er det jo sådan en fucking minigun. Hvorfor har der været en der? Der kommer en mere nu. Med ved. Okay, good luck. Hvor... Det er faktisk allerede bedre end sidst. Det er upgrade. Det kan vi godt leve med. Det er fint. Her kommer sådan en tricky part. Må jeg bruge en harpun til at fiske med? Det føler jeg godt, jeg må. Ja, det må jeg godt. Det er jeg lige bestemt. Jeg må ikke... Hvis jeg rammer en person med den her, så skal jeg leave gamet. Så er det smidt. Men lige til at fiske med. Det er standard, om jeg bruger en fiskestang eller den her. Det kan jeg lige med. Åh, oh, fuck, jeg skød ikke. Hvorfor er det, at pumpen aldrig skyder? Hvorfor skyder pumpen ikke? Det føler, at pumpen gør så tit. Den skyder ikke. Den skyder ikke. Klik, sker ingenting. Se, det synes jeg, der er lidt træls. Så nu så skal jeg derned igen. Jeg skal have en shotgun. Jeg kan jo ikke... Altså, det her, det fungerer jo ikke. Det er også... Se, der er en her. Der ligger en shotgun ovenpå. Jamen, jeg kender jo ruten. Se mig i hvert fald. Løber der en her, det er løgn. Og den er jeg, det er langt jeg. Og han... Dude! Okay, det var det, men... okay. Hvis det gør en... Nå. Okay. Mate. Jamen, så må jeg jo gå. Fordi min bil er jo sikker. Eller den har 2 AP. Okay, please, at der ikke har været en. Nice. Det er lidt træls. Kom nu, shotgun. Du gav mig shotgun sidst. Det er bare ikke en shotgun, det der. Det er irriterende. Nej, det er ikke godt. Perfekt. Det gik jo. Han havde ikke nogen match. Gen, jeg tror bare, han sidder og kigger på mig og tænker, hvad fuck har du gang i? Ja, yeah, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Blame spillet, for den ikke gider give mig en shotgun. Ah. Ja, så kan ja, det var fedt. Fedt at fight med dig. Stor fan. Jeg må komme herover, så man ikke finde nogen match. Nej. Godt. Det virker. Perfekt. Var det en tilbage? Han er ved. Wait. Jeg skal stadig ned dog. Jeg har så ikke mange match. Åh, fuck, du er ikke. Nej! Nej, lige for det, jeg har ikke flere på. Jeg har ikke flere, flere match. Nej! Ej, en shotgun der her, som er lækkert. Ej, det er altså meget, hvis jeg vundet uden shotgun. Det er altså... Nej, det er fandme ikke til sidst, fordi jeg vidste, jeg kunne ikke... Ej, det var ældes. Ja. Det var en loco, det er det. Ej, for en shotgun. Eller nogle flere skud. Hvis jeg har haft den i lilla, jeg har haft 6 skud mere. For har den ikke 26 skud, hvis den er lilla og guld? Det er også mærkeligt, at den går fra 20 til 26, men den ikke ender sig undervejs ellers. Jeg synes stadig, det var en, i hvert fald en lille sejr, den der. At jeg kom så langt og fik 5 eller 6 kills uden shotgun. Og med en SMG endda. Mig, som hader SMG. Jo! Ikke lige min yndlingsshotgun, men altså... Wait, det er det eneste, og den fandme sig også. Altså, det kunne fedt, hvis der lige var en eller anden... speciel kiste eller et eller andet, der...
Det er bare en kiste i hele taget. Et eller andet. Nope. Jeg har lige ikke rammer. Og jeg tager rammer 20. Så er det kørt ud i. Det er også... Alt gik rigtigt i den fight der. Alt. Altså der var ikke noget jeg kunne sætte en finger på, som det skulle gøres anderledes. Alt. Det fungerede bare som det skulle. Ja igen. Se, den er også meget sjov her med. Og det er igen. Jeg tror faktisk det er gjort. Alt under kontrol. Altså alt. Men igen, jeg har stadig ikke set en circle wave launcher. Eller rift away. Jeg tror jeg har fjernet den igen. Men det synes jeg er lidt ærgerligt. Og spil. Har jeg ikke fortjent noget godt? Åbenbart ikke. Spil, jeg fortjener godt. Det var bare ikke værd at skulle herned. Det er simpelthen hver eneste kiste der åbner. Der finder jeg faktisk noget jeg hellere ved af. End de kiser, der er der nu. Ja, altså igen. Igen. Heller en normal AR. Hvad er det, at vi laver den her op? Sådan der. Fordi så kan vi nemlig lave... Så bare det er fedt, at der er en vigtig... Så kan vi lave den om til en... Pleskar. Der er ikke nogen møtrik. Og jeg har lavet en charge. Jeg har lavet en guld charge. Vi skal få nogle møtrikker. Fordi så kan jeg lave den her om. Wait, fuck. Sådan der. Sådan, ja. Det er selvfølgelig et problem. Men bare, hvis jeg... Ja. Jeg fandt jo tre ned i bunkeren. Men så er den bare autosamlet tre op, fordi det kan man jo have i sit inventory. Yep, fedt. Ja, hvordan kan den lade mig derfra? Altså, hvad er meningen med det? Fuck, det var langt ned. Det var der ikke. Man, der er bare ikke noget counter til den. Det er pisse i serien. Tag mig hjem. Nej, hvor er det ufortjent! Der var... Altså, der er ingen... Jo, de der, de counter, men dem har jeg ikke fundet nogen af. Der er intet counter til den. Intet. Åh, oh, please, han brænder. Ej, det skal lige... Oh, han begynder... Det gør han ikke, eller hvad? Nu brænder han ikke der. Og jorden brænder. Intet counter. Udover den. Ikke den der, men altså... De er bare så sjældne til den. Jeg synes måske, at man burde være sikker, i hvert fald bag en metalvæg eller et eller andet. Der skulle være et eller andet. Eller sådan, at den er noget langsommere, man så kunne nå at skyde på den, sådan 1, 2, 1. Fordi man kan ikke gøre noget mod den. Så kan jeg kun møde en med den anden, og det er så egentlig også nok, men... Og der kunne jeg komme ind. Fedt. I løgn. Let's go. De kender ikke kælderen. Det var det samme loot. Han er død. Han er idiot. Ah, han er der, så død han. Det var da også på tide, synes jeg. Det der er jo gode våben. Miss bare... Jeg måtte bruge dem. Nu er jeg meget tykker, om jeg skal droppe den her for nogle flere minis. Det tror jeg er nødt til at gøre. Jeg kan godt være, jeg kan redde mig selv. Der er en, der har den anden. Fuck. Fuck er det. Ham der skal ikke lige med. Det får han lov til, han har den der nu. Fuck. Og den der også. Hvad laver om den anden overhovedet? Han sidder bare dernede og gør ingenting. Oh my god. Vi skyder på ham der nu, okay? 3, 2, 1, go! Skyd!
Tak. Med det er ikke sådan, man timer mod ham den anden nok. Stop. Vi havde en pakke med ham den anden, så skal du også holde den. Ja. Det er tredje gang, jeg får ved den der. Jeg fucking havde det spil. Hvad? Er det en cloud challenge? Nej, muligvis ikke. Men i min bog er det stadigvæk lidt. Fordi havde den der lortarm ikke været der, så havde jeg vundet for længst. Altså, den har fucket mig så meget. Det der, det var skam. Fordi nu gør jeg sådan en kigger. Så højt op var jeg bare heller ikke. Jeg spiller lidt hurtigt, men så døde jeg spawn, så magte jeg ikke mere. Nu er jeg slet lige se. Fordi så højt op, synes jeg godt nok heller ikke, jeg var. Til jeg skulle tage 100 fall damage derfra. Jo, okay, jeg er måske lidt højt op. Så voldsomt er magt, så der vil tage mig, og så bare dræbe mig. Fedt. Ja, thoughts efter den her challenge, det er, at de er sjove, jeg kan rigtig godt lide dem der, men der skal være et counter til. De kan ikke tilføje noget, det er lidt ligesom sværet, som er OP. Men der er ikke rigtig noget counter, det eneste counter, der er, som sådan, det er de der metalvæg, den finder du bare næsten aldrig. Og så, når du har brugt de fem, så er du fucked efterfølgende og kan ikke gøre en skid. Der skal gøres et eller andet. Hvad det er, det ved jeg ikke, men den er for strong. Jeg tror også, den var ikke competitive til starten, jeg er ret sikker på. Nu er det så fjernet den der, fordi jeg kan også se, den er måske lidt voldsom. Men jeg kan stadig godt lide den. Den skal være i spillet. Men der skal gøres noget ved den. Ja. Måske ikke en klaret challenge, men i min bog alligevel et godt forsøg. Som sagt, havde den ikke været der, så tror jeg, jeg klarede den. Måske endda flere gange. Jeg ved ikke. Men ja, det er heller ikke sjovt at spille med sådan dårlige våben, når det er, at folk har så gode. Og man så bliver baitet af en big pump, som man ikke må tage. Og I know. Ja, hvis du kunne lide videoen alligevel, så må du meget gerne smide en like, det vil sætte kæmpe stor pris på, og så må du have en rigtig god dag.